er et brøl af den anden verden. Lars Høier Nielsen, værsgo. Lars Høier, ja! Yeah! Sådan kender vi ham. Lars Høier Nielsen, det er fantastisk bakke. Så det par sko vil jeg også have. Det er fra pokalfinalen i 1995. Det er målet til 2-0, som egentlig ikke er sådan specielt imponerende i sig selv. Det er jo lidt sjovt selvfølgelig et eller andet sted, at man kan finde en målmand til den ene side på et frispark. Men det er mere betydningen af målet, og derfor det er kommet med. Altså. Det var jo faktisk det, der definitivt afgjorde pokalfinalen, vil jeg sige. Og det var ligesom også målet, der fik vores spil til at løsne op, og efterfølgende lavede vi 3 mål, og AB faldt fra hinanden. Så det er meget betydningen af det, og det er, at jeg fik scoret i pokalfinalen på frispark, der gør jeg det med. I 95 var det jo faktisk sådan, at jeg kan ikke lige huske, hvad vi endte op med, og jeg tror, vi blev 6-7 stykker eller sådan noget. Og pokalfinalen her var jo egentlig med til at redde sæsonen en lille smule.